Smatson, Olga. I dag skal de fede svin ud og besøge bedsteforældrene. Jamen goddag, bedstefar og bedstemor. Hold kæft, de har fået mange rynker siden sidst. Ja, det kan da godt være, men i det mindste ligner jeg da ikke en, der er gravid i 4 måneder. Nå, nok om det. Kom ind, jeg har bakkach. Det er vel ikke den, der smager fordavet blindtarm, vel? Det ved jeg sgu ikke, men jeg har brændt den godt og grundigt over. Hold nu jeres kæft, så vi kan komme ind og æge. Og når jeg forresten, så har vi sgu fået en røv i irriterende papegøje. Er det ikke også rigtigt, dit fatsvage møgdyr? Giv du godt at holde din kæft, din ånd, den lugter af rød babygylp. Mor, hvordan fanden kan sådan et dyr dog snakke? Du skal fandme ikke spørge mig, jeg dropper ud af skolen i 2. klasse. Men lad mig lige prøve noget. Hvorfor kan du dog snakke? Hvorfor kan du ikke lade være med at æge så meget? Så hold da din kæft. 20.000 kalorier skulle det samme, som en baby bliver brystammet med. Nok om det. Nu skal vi have kach. Føj, den har du fandme ikke lavet en godt, bedstemor. Jamen, jeg tror sgu også, at jeg kom til at tabe min stomipose ned i dejen. Så giver